Hej, jeg hedder Mads. Hej, jeg hedder Tobias. Hvad glår du på? De lækre soda. Taber. Jeg vil gerne have drukket den sodavand. Hej mor. Hej skat, hvordan var skolen? Der vil ikke ske noget, vel? Det er bare fordi, jeg tænkte bare på, at jeg så Mads udenfor i skolegården. Jeg så, at han havde sådan lækker sodavand, og jeg tænkte... Om hvad? Jeg tænkte, om jeg måske måtte også få sodavand. Ej, skat, vi har altså allerede snakket om det her. Inden sin smoothie er der altså ikke noget galt med. Hvor uretfærdigt. 2 timer senere. Kom venner, vi sætter os her. Den næste dag i skolen. Ej, hvor er bare flot. Men hvem er hun snakker med? Ej, det er mig, hun snakker med. Ej, hej, hej, hej. Jeg bliver nødt til at finde på en plan. Jeg er så misundelig på. Nu har jeg endelig fået klippet mit hår og købt nyt tøj, så nu kan jeg være lige så sej som Mads. Må jeg finde på en plan, så jeg kan nakke ham? Jeg har en idé. Mads, vil du mødes i Fælledparken om 5 minutter? KH Olivia. Hey Mads, mød mig i Fælledparken om 5 minutter, KH Olivia. Hvorfor skriver du med ukendt nummer? Det er min mors telefon, mine øvrigstykker. Okay Olivia, jeg kommer om 5 minutter i Fælledparken. Olivia, hvor er du? Nej, lad være. Sådan gik det til, da Tobias blev misundelig på Mads og nakkede ham.